Inden man tager afsted, så går man jo og tænker, nu skal du ud og køre. Nu skal du ud og køre. Så starter man og... Og det kører, som det skal, og det er jo bare dejligt. Og så ruller man ud af vejen og nyder det. Jeg her Arne Jespersen, og jeg kører i en Austin Healey fra 1959. Det er min bil nummer to. Ja, den første jeg havde, det var sådan en Austin Sprite. I 1954, der kom jeg i lære som mekaniker ind i Aarhus på noget det her Austin-huset. Og gennem dem så jeg jo, at der fandtes sådan en model, der lige var kommet frem. Den var jeg vildt begejstret for sådan en, men jeg synes jo, det var mange penge dengang, for den kostede jo 48.000, så det måtte jeg jo opgive. Der var en af vores kunder, der købte sådan en ny, og han har så fulgt mig i de steder, hvor jeg har været, så jeg har lavet service på den. Så en dag i det firma, jeg var, så stod den til salg i udstillingslokalet deroppe. Og så kommer jeg hjem til generalen om aftenen, og så siger jeg til hende, ved du hvad, vil du tænke dig den der, nu skal den over på andre hænder. Det gør godt nok ondt. Så sagde hun, jamen så køb den. Og det gjorde jeg så. Og den gjorde jeg så først i stand, og den kørte vi så i 5 år. Så i mellemtiden, så har jeg fået fat i den der også. Den blev hentet hjem over fra Amerika af, som sådan et krigsvrag, vil jeg sige, for den var blevet brugt til alt muligt derovre. Men da jeg nu var mekaniker, så kunne jeg så selv reparere den, så den blev totalt skilt af og gjort i stand fra ind til anden. Og det var fordi, jeg var jo vildt begejstret for sådan en model. Jeg synes, den var fantastisk. Den skal køres. Der er det ikke bilen, der kører med dig. Der er det dig, der skal køre med bilen. Den er lidt tung i styringen, og man skal tænke på, når man skifter gear, hvad det er, man gør, og man gør de rigtige hastigheder og så videre. For ellers så går det ikke så godt. Der er jo ikke nogen hjælpemil. Altså, der er selvfølgelig blinklys på den og sådan noget, men altså, ellers så er det jo kun, hvad føreren kan. Det er ham, der bestemmer det her. Nu har jeg en kone, som er 10 år yngre end jeg, og hun har lige så meget benzin i blodet, som jeg har. Så altså, hvis jeg bliver for svag til at køre, så kan hun jo fortsætte med at køre. Så kan jeg se ved siden af og kommentere, hvad hun gør forkert. Men, så det ser vi på til den tid.